so you know where I stand. Yes, I do. Så jeg håber, det her bliver et af dem. Og som jeg også har skrevet på Facebook, jeg er dødtaknemmelig og meget heldig, at endnu en gang har P4 åbnet dørene til Mike Tramp. Så det må I huske, at det er den radiostation, vi skal lytte til. Okay?